tror sgu, vi vinder. Don't stop believing. Einsatzziel Bertha. Det er egentlig sjovt, at jeg kan sætte et quickscope af Battlefield. Yeah. Au, au, au! Det er heller ikke nemt. Der er et fly der. Wir haben Einsatzziel Cäsar erobert. Lige foran os, lige foran os. Flugzeug da oben! Ja. Han er disabled. Han er død. Ja. Der er et fly mere der. Han er død. Nu dør jeg. Jeg sætter mig ind. Jeg stiller mig ovenpå det. Yeah. Der er smurt her. Du sidder faktisk godt fast der. Jeg siger bare rigtig, rigtig godt fast, Jan Bale. Nå, jeg sad ikke særlig godt fast. Shit, jeg fik... Nice, jeg fik et multiple ved at Hvad køre over. fanden laver? Hvad sker der for ham der? What? What? Skyder på ham der. Åh. Wir haben Einsatzziel Bertha. Ja, hvor er det fedt, mand. Yes, jeg lagde de der miner det rigtige sted op på A. Nej! Hvor lækkert. Jeg elsker bare den her. Hipfire bold til sprøjten. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, de taler alt for meget sammen, dem her. Snyder de? Det synes jeg. Jeg gennem nogle skud. Skal du til at lade? Ej, de kommer derom. Jeg flanker dem. Kan du nå? Har du flere skud? Ja, masser. Hello, motherfucker. Fik ham. Forestil mig, der var gas på op ved C. Jeg tænker, nu får sgu lige et spotting flare, så ser vi, hvad der sker. Der. Wir haben Einsatzziel Emil. Oh, Nå? jeg skød ham der. Øj. Dødsmaskinen forude. Dødsmaskine. Åh, satan, kødraketten. En fed raket. Nu er jeg fandme væk. Skal du have et lift? We have lost objective Duff.
No, God! No, God, please, no! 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 Det er dumt. Jeg glemmer altid at skifte morter truck, så jeg får altid morter truck nu. Die Damen erobert. Det eneste, vi kan bruge den til, det er at køre folk over. Det er også nice. There is an old tradition, a game we all can play. You start by getting liquored up and sharpening your blade. You take a shot of whiskey, you grab your knife and pray, and spread apart your fingers, and this is what you say. Oh, I have all my fingers. The knife goes chop, chop, chop. If I miss the spaces in between, my fingers will come off. And if I hit my fingers, blood will soon come out. But all the same, I play this game, cause that's what it's all about. Det er skide godt, det her. Ej. Wir haben Einsatzziel Cäsar. Jeg tager ikke rømmer. Øj, fedt. Så det længste jeg har set nu skyde. Shit. Det er faktisk ikke særlig lang tid siden, at Wir haben Einsatzziel. Fuck this shit, I'm out. Nej, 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 nej. Wir haben Einsatzziel Cäsar. Oha. Satan. Satan, den bil, den her, de... Emil verloren. Hey. Lige husk at... Du skal altså ikke inhalere vinen. Jeg skal ikke inhalere vin, nej, det er dumt. Det er satan, det er dumt. Vorsicht jetzt! Sturmsoldat! Jeg skyder efter os. Nej, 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 der er en medic, der laver sit arbejde. Nej! Hvad satan? Nå. Wir haben Einsatzziel Bertha erobert. Unser Dreadnought ist eingetroffen. Bye, have a great time. Lige gennem sig. Seht hier! Nej, han er Das ist einer ihrer Soldaten! Jeg skal ikke kunne sige det, det ligner, du rammer ham. Sådan! Der Feind hat die Oberhand. Wir haben Einsatzziel Friedrich verloren. Wir haben Einsatzziel Emil verloren. Nope! Nope! You gotta be kidding me. Hey, der kommer en mand der. Der kommer en mand her. Nope! Nope! Wir haben Einsatzziel Cäsar verloren.
Jeg håber virkelig, at jeg kan forstå, hvad vi gjorde. Ja, det er nice. I am out here for you. You don't know what it's like to be me out here for you. It isn't. Help me. Help me, Rod. Help me. Wir haben Einsatzziel Cäsar erobert. Det var sådan lidt, jeg elsker shotgun. Come on, George, we don't want to be late for our camping holiday. Oh, George, what have you got there? I've got my toys. It looks like George has packed the whole house with him. Oh, George, we don't need all those things. Come on, George, put them back. Oh, shit. Shit. Dude, kan du reparere den? Dude. Jeg har kun kigger. Fuck. Hanne, vi skal lade det drop. Det er lige nu. Vi har en kat uden puls. Dude, kom skyld dig væk. Vi skal væk. Lad os finde den lige. Fuck. Det var lige mellem os. Shit. Wir haben Einsatz. Dude, det er jo faktisk ret fedt. Det er jo... det er Ghost Rider. Wir haben Einsatzziel Alpha. Einsatzziel Emil verloren. Wir haben Einsatzziel Bertha verloren. Hov, der var sgu... What? Ghost. Nej. Hvor Jeg fanden? ramte kraftedeme. Jeg ramte en fucking langt væk med min mig? militær. Ramte jeg dig? Ja! Det var dig, der var i flyet. Nej, jeg løb... Jeg var om bag et hus i forhold til dig. Langt væk. Nej, jeg skød bare op i luften. Du